Så er der ikke mere gas på! Hænderne op! Okay, jeg overgiver mig, jeg har 10 sekunder. Op med hænderne her. Vend ryggen til mig. Vend ryggen til os. Smid med hænderne, Jeg overgiver mig. Ja, vi har med. Vi er lige her noget kip, du lige kørt over os. Vælg lige. Tjek. Hvordan fanden er det, du kører? Og så vil jeg lige tage ham tilbage til... Please. Hvordan fanden er det, du kører? Det er ikke min pige. Kan du ikke lige hurtigt tage en tid ud af hans slum engang her? Ja, det kan jeg godt. Det var lige så vi lige ved, hvem det er. Jeg tager lige dit ID ud her baglom. Det er en Patrick Cole. Patrick Cole. Ja, Patrick Cole. Giv mit navn. Jeg har ikke gjort noget. Jeg kan altså ikke podcast, jeg gjorde ikke. Jeg kan gøre stille og roligt. Hvor er en lygtepil nu, altså? Jeg kan ikke se, det var den. Jeg vil ikke ryge i fængsel. Ja, du vil gerne flygte fra politiet. Nej! Mester, nu bliver jeg, så skal du høre her. Klokken den er 20.44, og du sigtet anholdt for mulig brugsteori og flugt fra politiet. Det er ikke pligt til at udtale dig, og alt hvad du siger kan, og vil du bruge dig en ret her, og så er det selvfølgelig ret til nok helt, ikke? Jeg er så værlig. Kan du erkende, og er noget, du ikke har forstået? Jeg kan erkende det hele. Super. Jeg er så sød og artig, jeg kan ikke stille og roligt. Jo. Jeg kan ikke bundgas. Jeg kunne godt have kørt fra jer, men jeg var bange for at miste herredømme over bilen. Hold da ferie en kørsel lige nu. Er det yes? Nej! Det skal jeg ikke være en del af. Selvfølgelig er mindre heldig, kan man så sige. Betjente, han har lige troet med pistol, ham der er kørt ud over. Jeg har lige en anhold, men kan du ikke lige gå ind på Peter og sige det? Bare sæt mig. Tony er nummer. Jamen for helvede. Ja. Jamen for helvede. Det var fucking band. Hvad der siger, jamen altså. Bare løs med Johan igen nu, så kan du løbe med til ham. Hurtigt. Nej. Jo. Du skal tage selen af ham. Ja. Jeg vil ikke i fængsel. Men det skal du. Savage motherfucker. Hvad skåret?
Ja, hvad? Det var en fejl, min ven. Sorry. Hvad helvede? Sorry, det var en fejl. Ja, det er klart. Jeg var altså heldig med politiet. Hallo, hvad fanden er der foregår, mand? Hvor fanden holder den død, eller? Du holder mig, og jeg er død. Hvem er det, der sidder og kolder alt i hjertet? Hvad skete der? Ja, jeg var i gang med en RP med en betjent, så står jeg bare hernede nu. Død. Hvem sidder kort? Okay. Så er der spam, nu holder jeg bare ham her på den. Jeg har slet ikke lavet noget admin kort overhovedet. Ja, det var ikke dig. Han blev kigget ham, der lavede det. Det ved jeg. Hvorfor kan I sætte ham her? Fordi jeg er honnieren højst sandsynligt. Hænderne op! Hænderne op! Hænderne op! Jeg siger hænderne op! Eller hvad fanden laver du, din idiot, mand? Jeg er gammel til at tage hænderne op, mand. Ja, du tager bare hænderne op. Er du syg i hovedet, eller hvad? Rolig for helvede. Hvad laver du? Du kan da ikke bare give mig håndjern på. Hænderne op. Hvad sker der? Hvad sker der? Det er sønder. Prøv at flytte for politiet. Op der. Så fik vi den araber. Stop så. Hallo min ven, hvad fanden er det der foregår med dig? Er det chikane det her eller hvad? Om det er chikane? Det er fucking chikane det her lort, mand. Nej, jeg skal måske have araber behandles. Nå, men du kan snakke i radio imens, om det er godt, jeg har... Gutter, kom lige ned til Grove Street, hun har ikke noget at tage i radio. Kom lige ned til Grove Street, gutter. Mester, det er godt, jeg har GoPro på, du snakker i radio imens. Ja, hvad så, du ikke tager i radio, jo? Og hvad så, du skal... Du har hænder på ryggen, hvad mener du? Det jeg snakkede før det, det ved jeg ikke, hvorfor den gør det nu. Nå, hvorfor den gør det nu, hold kæft. Du ved sgu da ikke, hvor... Det er araber, der er superkræfter. Du får bare flugt på politiet gange 3, jeg er ligeglad. Hallo? Ja, dogs. Jeg var midt i noget RP med politiet, og så lige pludselig så endte jeg ned i Grove Street, og nu er jeg død. Okay. Jeg havde flygtet fra politiet. Ja, ham der, han blev tapet her med en anden politiærmand, og så... Gutter, er politiet her stadig? Jeg kan samle dig op. Gutter. Så kan du få det over selv at finde vej. Jeg kan ikke helt til, at du passerer dig tilbage, desværre. Hey, skal boys? Jeg vende tilbage til betjenten? Er politiet her stadig? Det, jeg tror bare, du går sådan noget. Ja, det er han. Det bestemmer du selv. For overhovedet at pæde bilen bare så hurtigt der. Ham derovre. Han skyder mig med taser eller med laservåben.
brandmand, der render rundt. Det er en fucking brandmand. Ej. Hvad fanden er det for en sej ting? Derovre, vi behøver ikke skyde mig derovre. For satan. Hvad fanden var det der? Hvad var det for en hjemmelavet pistol? What? Hvad? Ja, altså, det er tredje gang, jeg dør på 5 minutter. Først bliver jeg tepet ned i Grove Street, mens jeg er i gang med at RP med en betjent. Så er der en eller anden, der kører ind i en tank, og nu bliver jeg skudt. Han kommer kørende i den politibil der. Ej, det er en NPC. Security running, it runs. Hvad er det færdselspolitiet? Ja, goddag. Har du et kørekort, jeg må se? Nej, jeg skulle desværre ikke klare det derhjemme. Nå, så får du, så må du hellere få en bøde til det. Og så var der, så blev du målt til 154. 154? Yes. Yes, så... Nej. Så ryger det kort, så... Åh, oh, nej. Ikke helt. Og hvad? Det ryger ikke helt, desværre. Desværre? Eller heldigvis, eller hvad du nu vil tænke. Hvorfor ikke? Okay. Ja, jeg har det helt fint. Hvad hedder det? Du får en bøde på 10.000, og så et klip i kortet. Men... Er det noget, du kan betale nu? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Jeg har taget alle mine penge. Nå, men så for hver 1.000 kroner, du ikke kan betale, så får du en måned af fængsel for det. Så det er 10 måneder af fængsel. Det kan jeg ikke. Nej. Jeg vil ikke i fængsel. Wow! Jeg har Benz på, så nu er det... Ej, hvordan er det, han kører? Det må jeg lige huske. Oh shit. Og bilen ryger nu, amen. Jeg kan da bare ikke få en ordentlig jakke i dag, hva? Altså... Jeg håber på, at jeg kan få lavet det swap hernede, og hvis bilen ikke er lød. Og jeg skal bare hurtigt ud af bilen.
slukker mig for det her lort! Og så ryger bilen og sådan noget. Ej. Jeg tænkte nok, der blev en 18 case ud af det. Hvad så? Ja. Yes, man må ikke stjæle en politibil. Heller ikke under grund. Godt grundlag. Jo, hvad er godt grundlag, man har? Jamen, det er, at jeg bliver forfulgt af de der betjente. Jeg prøver at flygte fra dem, og den eneste mulighed, jeg har. Jeg har to biler, der er gået i stykker, og så er der ikke nogen af dem, der gunpointer mig. Ergo, så er der heller ikke noget 4RP, så kan jeg nu at tage deres bil. Altså, jeg ser ikke tæs på. Oh, ja, altså, jeg undgår at ryge i fængsel. Nej, ja, du står, men du peger ikke på. Jeg venter lige. Jeg stod med en tæs og pegede den på. Jamen, det er meget let, for jeg har video på det. Så... Og har I også video på tjente? Jeg har den ene betjent. Skal vi ikke lige holde jer den case? Eller holde kæft support? Kan du sende mig Discord link? Det er altså en af regelsættene. For at kunne spille herinde. Det må du lige få fikset. Oh fuck. Oh. Det er færdselspolitiet. Ja, goddag. Har du kørekort, lad mig se? Nej, ja, desværre er ikke det med i dag. Nå, det er dig igen nu. Ja, det er mig igen. Nå. Vil du lige styre ud af bilen en gang? Ja, det vil jeg faktisk helst ikke. Hvad siger du? Det vil jeg